Hej og velkommen ind til, hvad der nok bliver en ret kort, men forhåbentlig spændende video alligevel. Foran mig her har jeg nemlig en kasse fra AMD, som burde indeholde testsamples på deres kommende Ryzen 2 CPU'er. Og de nye Ryzen 2 CPU'er er baseret på AMD's 12 nanometer Zen Plus arkitektur og kommer med blandt andet Precision Boost 2. Og skridtet videre til 12 nanometer Zen Plus burde give os bedre klokhastigheder, uden at det nødvendigvis betyder højere strømforbrug. Og så er der også forbedringer i vente til ting som cache, latency og ikke mindst RAM-hastighederne. Så vi kan forhåbentlig se frem til at kunne bruge Ryzen 2 med RAM-hastigheder over 3000 MHz, som altså kunne være noget af en udfordring med den første omgang af Ryzen. Og med Ryzen 2 kommer der også nye bundkort på X470-chipsettet, og jeg håber at finde et enkelt eller to af dem i kassen her også. Men hvis du allerede er på en Ryzen-platform, så fortsætter Ryzen 2 altså på AM4 og kan med en BIOS-opdatering også bruges i eksisterende bundkort. Det er lidt begrænset, hvad jeg kan lave på indholdet i kassen her i dag, for vi må ikke frigive deciderede anmeldelser eller andet før senere på måneden, så det må vi altså vente lidt med endnu. Og videoen i dag er altså heller ikke tænkt som en grundig gennemgang af Ryzen 2, for alle de tekniske detaljer osv. kommer selvfølgelig i den fulde anmeldelse, som vi forhåbentlig har klar til jer senere på måneden. Men det jeg godt må lave er en unboxing, så jeg kan vise jer, hvad der er med i sådan en testkit her. Det er det, jeg har tænkt mig at gøre i dag. De har jo lidt at leve op til i forhold til det første testkit, de sendte med den første lancering af Ryzen sidste år. Men lad os se, hvad vi får med i den her omgang til Ryzen 2. Hvad vi får at lege med. Se. Umiddelbart to kasser. Ganske nydeligt pakket ind. Ikke helt så fine som de her entrékasser, vi fik med den første lancering af Ryzen. Men trods alt spændende at se. Ikke noget Ryzen 2, der står bare Ryzen på begge dele. Hvis vi starter med at kigge på den lille kasse her, så er der umiddelbart to CPU'er med. En Ryzen 5, og det er en Ryzen 5 2600X. 6 kerner, 12 tråde, 4,2 GHz max boost og et 3,6 GHz base boost. Og her kræver det altså et dedikeret grafikkort. Der er ikke noget APU-del i det her. Og begge processerne her kommer med deres egen stokkøler her i en udgave uden RGB-lys, ser det ud til. Og den sidste er en Ryzen 7, og det er Ryzen 7 2700X, 8 kerner, 16 tråde, 4,3 GHz max boost og 3,7 GHz base boost. Og igen, kræver et dedikeret grafikkort ved siden af. Og igen med deres stokkøler med her i RGB-udgaven i stedet for. Så lidt mere bling på den front. Hvis vi springer videre til den store kasse og ser, hvad der er med af lækre ting derovre og lege med. Bring your imagination to life. Second gen Ryzen, the intelligent processor. Lad os se, hvad vi får med. Og ganske som forventet og som jeg håbede på, bundkort. Der er umiddelbart to med. Det første her fra Gigabytes Aorus Gaming linje, X470 Aorus Gaming 7 Wi-Fi. Selvfølgelig socket AM4 stadigvæk, som vi snakkede om før. Lækkert bundkort at starte med. Jeg så det faktisk kort på CES i Las Vegas i januar måned, men nu bliver det selvfølgelig rigtig lækkert at se nærmere på det. I fuld flor med deciderede nye Ryzen 2 CPU'er at lege med. Og det næste bundkort er også X470 fra ASRock. Det er deres X470 Tai Chi Ultimate. Igen selvfølgelig AM4. Der er lidt at begynde på her. Og rosinen i pølseenden er et RAM-kit fra G-Skill. Det er deres Sniper X Extreme Performance Gaming DDR4. Og umiddelbart er det et 16 GB kit på 3400 MHz. Så nu får vi altså muligheden for at efterprøve den her forbedrede RAM-hastighedsmulighed på Ryzen 2 i forhold til Ryzen 1. Hvis vi kan få dem til at køre stabilt på 3400 MHz, så er det en klar forbedring i forhold til Ryzen 1. Så det bliver spændende at se. Nu har vi i hvert fald muligheden her. Og selvfølgelig kompatibel med Ryzen allerede ud af boksen. Så det er super godt, at de sender et dedikeret RAM-kit med, som fra deres side af burde være garanteret at virke sammen med de her nye processer og bundkort ikke mindst.
Det var min lille unboxing af pakken her fra AMD. Vi må som sagt ikke vise jer tal, resultater eller noget som helst andet i den retning før senere på måneden. Så husk endelig at holde øje med kanalen her for mere på den front i den nærmeste fremtid. Og hvis du ikke har været forbi abonner-knappen, så er det selvfølgelig en super god grund til at gøre det nu, så du ikke går glip af nogen af videoerne her på kanalen i fremtiden. Jeg håber, I kan bruge videoen til noget og et lille kig ind i, hvad der er på vej med Ryzen 2. Og så er jeg nysgerrig på at høre fra jer. Har I planer om at skifte til Ryzen 2, eller vælger I noget andet til jeres næste system? Jeg er nysgerrig på at høre jeres forventninger til de her nye CPU'er fra AMD. Så spring endelig ned forbi kommentarfeltet her under videoen, og lad os høre, hvad I mener om det næste skud fra AMD. Jeg kaster mig over indholdet i kassen her, så vi kan få det testet igennem og se, hvad det kan yde på testbenchen. Vi ses i den næste video, inden alt for længe, lige her på Tweak.